Samsø har jo en særlig rolle, når det gælder energi og forskning i energi, og helt symbolsk, så står vi jo her ved den her nye bygning, Samsø Energiakademi. Hvad går det ud på? Altså Energiakademiet er et resultat af flere års arbejde. Altså i 98 blev vi udnævnt til at være Danmarks vedvarende energiø, og det har vi så arbejdet på siden. Det var et projekt, som blev iværksat af Miljøministeriet dengang, og var måske sådan et Svend Auken-projekt. Noget af det, der bliver kritiseret lidt i dag, men sådan set i bagspejlet, så har det nok været en rigtig god idé for Samsø at have sådan et projekt, hvor at vi arbejder med at gøre Samsø 100% selvforsynet med vedvarende energi. Og vi skulle gøre det i en tidshorisont på 10 år. Og i det projekt var der faktisk allerede der taget skridt til, at man skulle oprette et energicenter eller et mødested for energiudvikling, så vi kunne demonstrere, hvad det var, vi havde lavet. Så det her sted håber vi på bliver et mødested for regional, lokal udvikling på vedvarende energi og sådan en slags bæredygtig udviklingsarbejde, der skal foregå. Og vi tilrettelægger det arbejde i seminarer og kurser i lokaludvikling. Det kan være nogle helt tekniske kurser. Hvordan etablerer man et vindmølleprojekt, eller hvordan laver man et bæredygtigt, energiforsynet, selvforsynet hus, og så videre, sådan nogle tekniske ting. Eller det kan være nogle policy-ting, hvor man går ind og siger, jamen, hvad skal der til for, at det lokale område får mulighed for at gøre de her ting lovmæssigt og finansieringsmæssigt, og hvad skal man sige, sådan hele etableringssiden skal vi have dækket ind også. Så har I valgt solenergianlæg. Altså solenergi jeg tror ikke, der er nogen tvivl om i verden. Det er den optimale, det er moderen til al energi, det er solen, der kommer med den her energi. Og den skal vi jo have udnyttet i en eller anden grad. Og det har været vanskeligt at få ind i den almindelige planlægning, fordi solceller har været en lidt dyr løsning på energiforsyning. Så når vi så laver sådan et hus her, så skal vi selvfølgelig lave den optimale løsning. Og den optimale løsning, den er, at vi trækker solenergien ind i huset via solceller, og dermed producerer den energimængde, som vi bruger i huset. Og den demonstration er indlysende, den skal vi bare have. Ikke? Så det er optimalt for os, at det rent faktisk har kunnet lade sig gøre at få et solcelletag. På taget her har vi leveret Quickstep, vores Quickstep-systemtag. Vi har leveret vores normale Quickstep uden nogen form for alternative energikilder på. Så har vi leveret et system med solceller og et med solfanger. Solcellerne på vores Quickstep PV, som vi kalder det, er en solcelle, som ligger imellem 2 glaslag. Og glaslaget er så lamineret ovenpå selve zinkoverfladen, men forsænket. Hvis man har et solcellefag og et normalt fag ved siden af hinanden, så har de samme planhed, kan man sige. Det er samme niveau, de er i. Ved solfangeren, der gør der så det gældende, at solfangeren faktisk sidder på undersiden af zinken, så den er helt usynlig. Igen her, der opnår vi det, at det er totalt integreret i arkitekturen. Taget fra Reinzinks side, der kommer vi med systemlægter, som passer til profilerne. Og når systemlægterne er lagt op, så kommer de færdigt producerede elementer og bliver klikket på, og så sidder de der. Hver enkelt af de moduler, vi kommer med solceller på, de har en connection box på bagsiden, kalder vi det. Og til hvert panel, der medfølger der også en ledning. Og den ledning, den passer med i længdemæssigt, at den kan nå til næste panel. Så det er en serieforbinding, man laver. Så man kan sige, at Reinzink leverer en lukket tagløsning, hvor i top og bund, jamen der skal man have installeret noget ned til resten af installationen i bygningen. Men taget op, det er egentlig færdigt. Og her til det byggeri, der leverer I faktisk 144 paneler. 144 paneler med solceller på, og 8 paneler med solfanger bygget ind i. Nu har det jo en meget smuk patina. Hvad sker der nu, hvis en af håndværkerne kommer til at ridse en af de her zinkplader? Den Reinzink overflade eller kvalitet, der er brugt herovre, er den, vi kalder forpatineret pro. Og det er sådan, at overfladen heler selv op, hvis man ridser i den. Så det er en selvhelende overflade, kalder vi det. Sidst vi besøgte Samsø Energiakademi, der var vi i gang med at lægge sidste hånd på taget heroppe med solpaneler. Hvordan ser det ud i dag? Jamen nu er vi jo færdige. Altså, som du kan se i min omgivelse her, så er vi flyttet ind og arbejder nu i Energiakademiet. Og huset står, som vi havde tænkt, det skulle stå med alle installationer og det hele klar til drift. Og hvordan fungerer de her installationer?
Jamen, det fungerer faktisk rigtig fint. Huset er jo bygget op sådan, at det skulle være selvforsynende med strøm, og vi skulle have et klimaanlæg, som kunne sørge for, at vi fik frisk luft derinde, og patienter og lysindfaldsstyring og så videre. En hel masse avancerede ting, som rent faktisk er i gang nu, og vi øver os på at leve med dem og styre dem og sætte dem, sådan at de fungerer efter hensigten. Og så spiller huset selvfølgelig sammen med andre projekter. I dag er det et brintprojekt, I diskuterer heroppe. Og ellers så har det også forbindelse til resten af Samsø og den politik, man har for, at Samsø skal være selvforsynende. Ja, men lige præcis. Vi er jo i gang med at udvikle, kan man sige, det næste stykke tid i energiøudviklingen. Og i dag har vi besøg af nogle brintfolk fra Herning, som skal etablere et elektrolyseanlæg herude på pladsen ude ved siden af Energiakademiet. Og ude omkring på Samsø er vi jo stadigvæk i gang med at omlægge hele øen til vedvarende energi. Og I vil kunne se gode eksempler på nogen, der er i gang, og nogen, der har tænkt på at lave et eller andet, og nogle projekter, som kan man sige, ligger i støbeskeen for fremtiden. Et af de områder, vi har arbejdet længe på, er transport. Det er et af de svære områder at gøre noget ved på energiområdet, og også noget af det, verden har opmærksomhed på lige for øjeblikket. Og der har vi en ret sjov mand på Samsø, som har lavet sin egen tankstation. Han producerer sin egen rapsolie, og han har konverteret sin bil og sin traktor til at køre på raps. Og ham synes jeg, I skulle tage og besøge. Hvordan foregår det, når du nu høster din rapsmark? Ja, så kommer det hjem og op i en silo, ja, en 6-tons silo. Og så har vi et støvsugersystem, som kan hente rapsen. Nu ser vi, at det rørsystem der om i siloen. Og så kommer der op den cyklon der og ind i kassen, og der bliver der renset for småsten og urenheder. Og så kommer det ned i pressen, og olien løber ned i de kasser her. Første kasse, der løber det ikke ned i den anden kasse, før den er fuld. Der er et rør, der stikker op. Og der sker der bundfældning der, hvor der sker en yderligere rensning. Og det sidste ender ned i den sidste kasse. Og så bliver det automatisk pumpet over i en af de røde tanke her. Og på et tidspunkt, når det har bundfældet her efter en måned eller to, så er det kørt igennem det filter der. Og så går det over i min opbevaringstank, hvor jeg så kan pumpe det på biler og på traktorer. Og så kagen, der kommer ud, altså pillerne, der kommer ud, når jeg har presset rapsen, der presser jeg ca. 35% olie af. Og kagen, der kommer ud, kan jeg få til dyrene, til køerne. Det er masser af protein i, så det er værdifuldt foder til køerne. Det har jeg også glæde af. Og så undgår jeg de led der med foderstof og transport og så videre, som jo er en stor byrde i dag. Og hvad kræver det så af ændringer på din traktor og bil for at køre på rapsolien? Ja, der skal så et ekstra filter på. Og på den traktor her, der skal en ekstra pumpe, fordi det er en CRV-pumpe, det er en rotorpumpe. Havde det været en Bosch-pumpe, som er en stempelpumpe, så har jeg ikke behøvet den ekstra pumpe, den er elektrisk. Og så er der en varmeveksler, som varmer rapsolien op via varmt vand fra motoren. Sådan at olien bliver mere lind. Og så skal der lidt andre dyser på, der skal være lidt større huller i dyserne. Og motoren skal være velegnet til det. Den er meget velegnet på den gamle traktor her, fordi det er en 2-kammermotor med godt forvarmesystem. Og din bil er en Passat, ja, som også kan? Ja, den er også meget velegnet til det. Lidt ældre årgang. Du kører hele året rundt på rapsolie? Ja, det gør jeg.